Med en attraktiv beliggenhed i Præstø og med udsigt over Præstø Fjord, ligger det almennyttige boligbyggeri Egelyparken, en afdeling under Vordingborg Boligselskab med Kuben Management som forretningsfører. Bebyggelsen med de 102 boliger blev opført i 3 etaper fra 73 til 79. Nutiden har indhentet 70'ernes byggemetoder, og et omfattende behov for renovering af bebyggelsen presser sig stærkt på. Med hjælp fra Landsbyggefonden blev der i vinteren 2015 taget hul på en helhedsplan for bebyggelsen og området til godt 49 millioner. Her er det især de lette facadepartier, de murede gavle samt betonkonstruktionerne, der har dokumenteret byggeskader og generelt er nedslidte. Ombygningen af Egely er hovedsageligt gjort for at energioptimere facader og få et bedre indeklima i boligerne. Alle facadepartier er udskiftet til nutidige vedligeholdelsesfrie vinduer og døre, inklusive facadeplader, og der er tætne omkring det for at undgå de trækgener, som der før har været. Her udenfor der har vi renoveret med nye vinduespartier og skiftet fuger og noget underhæng, tagrender. Så skal vi hen og banke altaner op på grund af, at de er så dårlig stand, gamle altaner, og lave ny belægning, og så skal vi have værne op igen, og så er det sådan set færdigt. For at fremtidssikre boligafdelingen er der i forbindelse med renoveringen etableret 12 nyindrettede ældre- og handicapegnede tilgængelighedsboliger. Det vigtigste i det her projekt har været at indrette 12 tilgængelighedsboliger. Tilgængelighedsboligerne er indrettet for, at der kan komme nogle andre beboere, der kan blive der i den tid, der er behov for, fordi der er adgang fra kørestole. Herinde der har vi som sagt banket det gamle gulv op, støbt helt nyt med gulvvarme i, nye fliser, inventar, bad, og samtidig med at det er handicapvenligt til kørestolsbrugere og med skydedøre, så de kan komme ind og ud. Beboerinddragelsen har fyldt meget i renoveringsprojektet. Jeg blev genhuset, fordi de er i gang med at renovere. Der var jo et møde med os, der skulle genhuses, at vi var overset køkkenplader og køkkenlåg og greb. Og jeg har selv valgt mit køkken og køkkenbord og gulvet også. Det har været en god proces, det hele. Renoveringen har skabt en endnu større boligglæde hos beboerne i Egelyparken. Vi bæres ud, hedder det. Det er også fordi det kammeratskab, det venskab, man har med dem, der bor i opgangen og andre steder. Ja, der kan man altså bare tage sulskoene på, og så kan man gå ned under og banke på og spørge, om de giver en kaffe. Det er en fordel. Jeg har boet her siden 77 her på Egely, og det er mit hjem. Selvom det er lejeboliger, så føler jeg og også min familie, at det er vores. Renoveringsinvesteringen har været alle pengene værd, hvis du spørger afdelingsbeboere. Ja, men det vil være, vi har ikke nogen glade beboere hele tiden, men nu er vi ekstra glade, fordi det har hjulpet. Der er kommet lysere vinduer i, og det er jo dejligt. Ja, de der grønne, der var der, de var jo røvkedelige at se på, og tog altså også lyset i stuen, ikke? Plus, at vi har fået nogle vinduer, der kan lukkes op nu, og så er det blevet tæt, så der er jo også varme herinde. Og så var det jo et gammelt træværk, det var også utæt, der var ikke nogen isolering på, og det er der også kommet nu. Altså helt taget, så er det jo gjort sådan, så vi skal nok ned og hente lidt penge nede hos boligselskabet i varmeregningen. Vi sparer i hvert fald nogle penge, det er så noget helt andet. Boligforeningens terræn er også optimeret med nye belægninger, nyt område med legepladser, pentanbaner og ny terrænbelysning. Egelyparken er efter renoveringen blevet et endnu bedre sted at bo og leve, og beboerne kan i dag nyde godt af den bedre isolering, de nye vinduespartier, det bedre indeklima og de renoverede udearealer.